dygtig dreng. Det var flot. Jeg ved godt, jeg kommer til at slippe, men jeg kommer dog trods alt ud af lågen. Og der er ikke stød ved? Nej. Jeg kommer ud af lågen og går lukket igen. Måske. Kom. Der gik det helt forkert. Og Jane, hun skulle dirigere os. Altså, jeg kan komme hen og røre ved den. Og, altså, hvis jeg blev ved længe nok, så skulle jeg nok få den lukket. Ja.